Ja, det vi kan finde på, det er på lur. Det er en Smarties fabrik. Der kommer så sådan en M&M's-baseret fan ind på den fabrik der. Så burde det være en masse M&M's i ham, og så overfalder den her. Det gør sådan, at jeg har overfaldet. Jeg tror, der er en masse M&M's. Jamen, så starter vi med Munkholm i 12 timer. Det gør sådan, at jeg møder om 12 timer. Så knipper vi ham. Men vi putter jo næsten lige op i røven på ham i 37,5 timer. Så du fucking kan se, det er fucking usundt. Hvor er vi? Det ved jeg sgu ikke. I en by. Nå, at Liverpool hed. Ja, Liverpool. Fuck, det tog lang tid at finde ud af. vi går rundt her i Liverpool. Ja. Leverbassinet. Leverbassinet. Jeg tror, der er låst. Nej, det er okay. Her er det. Måske skulle du prøve at skubbe. Hende kender jeg. Hende kender jeg også. Skal vi være sammen? Kan du huske, hvad jeg hed? Jeg er skuffet. Kan du huske, hvad... RGG. Vi kan sgu da bare komme over nu. Jeg var vant til, at man skal med på, at der bliver grønt. Skal vi gøre en? Ja, vi gør det. Den æder bare penge. Til Snickers. Ej, hvor godt. Det var ikke noget sådan. Vi skal være deroppe om 10 minutter, så han sagde, at vi skulle gå op sådan... Senere, ja. Ja, Skal vi gå op nu? Ja. vi ved. Skal vi gå ud? Hej, hej. Er der noget farligt på? Nej. Og ja, den magiske dør. Og ja, mand. Og ja. Det er lidt til Det lyder som en tysk porno. Du skal lige igennem mandetesten. Hold din hånd sådan der. Altid stram. Din tur, kom her. Over min fod efter en hud. Så er du fristende. Du er mumlet til en mand. Det føles som om mine hænder bløder. Det er også bare fucking brød. Du kan syge næs. Ja, hjælp, jeg er en fisk. Bedste film nogensinde, burde have vundet mindst 15 Oscar. Det er kun et dejligt. Ja, det er jo for eksempel, kan finde på, det er ligge på lur. Bag en lastbil. Så når der kommer sådan en flok taber gående ind nede på kontrollen, så overfalder vi dem. Det gør I sådan, at jeg har overfaldet dem. Jamen, så starter vi med at tage dem ind i traileren, og så munker vi dem først, ja. Hvad gør I sådan, at I har munket dem? Det skal jeg sige dig. Så kniber vi dem, så vi fucking kan se, at de bare ikke tækker den her træner. I er lige stået op i Liverpool. Og der er skide koldt. Ja. Vi står nu i receptionen i... Hvor var det nu, vi var? Her længe må jeg have min valuta. Nå, ja, det er min. Så. Ja. Man skal jo gerne se godt ud, når man åbner døren. Og det bliver... Ej, kunne det ikke være vildt grineren, hvis vi nu køber alle sammen det samme tøj, og så tager vi det alle sammen sammen på? det gør vi. Det kunne være rød skjort. Skal vi ikke fucking gøre det? Det gør vi kraftedeme. Vi er... Byen, hvad hedder det? Den vi skal til. Hvad hedder det? Det stedet hedder Denmark Street. Okay. Og der ligger, jeg ved ikke, rigtig mange musikforretninger. Og der er vi på vej hen nu. Jeg skal kigge på mystiske guitarer, andre strengeinstrumenter og alt muligt. Altså, det er sådan lidt hip som haft. Vi er på vej ned til stationen. Ja. Hold da op. Vi står nu i toget, og vi... Ja. Cut. Upon arrival, please move towards the rear doors to leave the train. Jo, så. Så? Wow. Shit. Men fik I vide, hvor vi skulle hen? Nej. Nej. Jeg ved ikke, hvor vi skal.
Du må bare kigge hver gang, gør noget. Jo, jeg bare gå ud næste gang, og så vente på de andre. Ja. Jeg er dumt at køre forkert, jo, så. Gabriel har lige fundet ud af, hvor vi skal af, ikke? Hey. Du ved godt, hvor vi skal af, ikke? Jo. Super. Vi er meget tæt på. Fuck, det er nice! Okay, jamen vi har nu siddet, hvor lang tid har vi siddet? Vi har siddet en time i bussen. En time. På vej hjem. Hallo? Hej. Hej. Vi skal med 22.05, og det vil sige, der holder vi på færgen, der sejler den. Så det I får nu, det er et kvarter, og det er maks et kvarter, og det gælder også alle dem, som kom for sent, for vi har alle sønderne på denne vogn. Så det vil sige, klokken 13:15, der sidder I tilbage i bussen. Lige overfor der er der sådan et sted, hvor der står Burger King og Costa, der kan man få lidt at spise, og man kan tisse. 13:15 er man i den bus, er man ikke i den, så må I have en fortsat god efterårsferie i England. Ja, vi nu kommer til Burger King! Ja! Hvad skal du have? Jeg tror sgu, jeg tager en Whopper. Okay, vi står her ved færgen. Bare sidst du stismus, man er rødt med fanden, man også sagt. Det der simpelthen sker, det er, at vi står på færgen lige nu, og vi er på vej mod Frankrig, tror jeg det er. Vi har sejlet på båden i 1,5 time snart, og nu er vi ved at komme ind på land igen, så det er jo bare super duper duper nice. Cool! Ja, og så skal I se her, små børn. Så tager vi det her stykke og sætter på der, fordi det passer. Ned i analen. Og se magien. Nu har vi den her. Så får man en dejlig form. Du får tæsk i din røv igen. Se den her. Yes. Og den her, kan du se? Magi. Hvorfor bliver jeg interviewet? Jeg vil gerne sige hej til min mor. Hej mor. Hej mor. Jeg er her for at lave en reklame for TikTok. Når tiden den går hurtigt, og I keder jer fuldstændig, så kører TikTok 100. Så går der 100 sekunder hver gang jeg spiser en. Og det er frisk peppermynte. 100 sekunder, tror jeg. Det her, ikke også? Det er bare det bedste. Tak. Go away! Øj, jeg har TikTok!